TV Møn er på besøg her hos Lene og Troels, som har lavet bæredygtigt frugtplantage med fortrinsvis æbler. Er det ikke sandt? Jo, det er det. Vi har en lille bitte smule pære også, men de giver ikke så meget endnu. Og der er også de gamle sorter, I fortrinsvis har? Ja, det er det. Og det handler lidt om, at det er økologisk, og de skal helst være modstandsdygtige over for nogle af de problemer, man kan få i plantager. Og det er de gamle sorter lidt bedre til. Nu står vi for eksempel her ved, hvad er det for et æble, der er her? Ja, det er et James Grieve, og det er faktisk ikke et, vi har i plantagen. Det er et, vi har stående her i vores lille, hvad skal man sige, gårdhave her. Det er sådan set også en gammel sort, og den er meget køn og meget givende. Vi synes, den smager lidt kedeligt selv, men der er mange, der er meget glade for den. Vi har også en lokal æblesort, som er fra Sydsjælland, skovfodæble for eksempel. Det er heller ikke som plukkeæble, men det er ligesom for at have det som bestøvertræer til de andre. Og der har vi så oplevet her i år, at der simpelthen var nogen, der kom kørende langvejs fra, fordi de kunne huske skovfodæblet fra deres barndom, og de kunne ikke få det nogen steder. Så det var rigtig sjovt. Hvordan får I fat i de gamle sorter? Er det noget med at pode fra nogle podekviste fra gamle træer? Ja, altså alle æbletræer, de er jo podet, kan man sige. Det er jo alle sammen kloner af en anden en. Og de gamle sorter, nogle af dem er i handlen, hvis man leder lidt efter dem. Men ellers så er det også noget med at tage podekviste af nogle. Finde et træ, og så tage podekviste og få podet. Så det er en langvarig proces. Vi har også været så heldige, at planteskolen inde i Stege, at Lars derinde, han specialiserer sig også i gamle æblesorter. Så han har været behjælpelig med at få podet træer til os. Så ja, jeg arbejder også på Museum Lolland Falster, og der har vi nogle lokale æblesorter fra Farø og Femø og Rødby osv. Og der har jeg også været heldig at få lov til at tage nogle kviste, som han så har podet på stammer til os. Så men de er så små her og står i potter endnu, så der går nogle år inden, at der kommer æbler på dem. Vi skal rundt og se det hele her, for I har både altså de her træer, er plantet for 5-6 år siden. Ja, det er sådan noget i den stil over et par år her. Og så har I plantagen lidt længere nede? Så har vi den rigtige plantage, ja, lidt længere nede ude på en mark. Og I har også fået udgravet en sø, og det er noget med at have alle dyrene, der er med til både bestøvning og i det hele taget med i vores økosystem. Ja, det er det. Det handler jo lidt om, når man driver økologisk, at sørge for, at det ikke bliver for monokulturelt, så man ikke bliver for sårbar over for skadedyr og sygdomme. Så derfor vil man gerne have så stor biodiversitet som muligt, og det er en sø jo altid noget, der hjælper meget til. Og så var der et vådt hul, som var meget svært at få noget til at gro i, så det var en win-win, kan man sige. Ja. Der er nogle får, der render rundt her, de er ret nysgerrige. Og så får vi lige øje på sådan nogle små, om det er forlorte, eller om det er ekskrementer fra rådyr. Jeg tror desværre, det er fra et rådyr, for vi har lidt problemer med rådyr, der render ind og spiser og fejer gevirerne på de her træer. Ja, det vil jeg nemlig spørge om. Hvordan klarer I det? Ja, her der klarer vi det ved, at vi nogle af dem de bliver lidt skadet, og så noget af det har vi hegnet lidt ind. Mm. I plantagen der har vi hegnet det hele for rådyr og harer faktisk. Der er også andre plantager, som har haft, har fortalt, at de har haft angreb af dyr og har, som har gået og bidt af barken. Mm, jeg kan se, I har snudet noget rundt om det. Er det for harerne? Ja, det er sådan set også for mus. Okay. De kan godt lide at knæve rundt om. Altså, nu er det her træ nok efterhånden en størrelse, hvor det ville kunne klare sig uden. Mm. Det er mest lige de første par år. Hvad har I egentlig af baggrund for at være, hvad hedder det, frugtavlere? Det er jo det, I er nu. Delvis, ikke også? Jo, vi arbejder begge to ved siden af. Så det er sådan lidt en fritidsbeskæftigelse, kan man sige. Jeg kan ikke sige, at vi har en egentlig professionel baggrund. Vi er begge to historikere.
Men man kan sige, at i og med, at Troels han er opvokset på en gård og kommer fra en bondeslægt, så er det jo ikke... så er det naturligt for dig ligesom at dyrke jorden. Jamen det er rigtigt. Det ligger ikke fjern for mig at kaste mig ud i det, men ingen af os vidste frygtelig meget om frugtavl, inden vi startede på det her. I har boet her i en 18 års tid, sådan cirka, her på egnen. Hvor kom I egentlig fra? Jamen, jeg kommer fra København. Ja, jeg kommer fra Sydsjælland, Bakkebølle, mm-hmm. Så jeg er sådan halvvejs lokal, kan man sige. Og... I og med, at din farmor jo også kom fra Spejlsbygård her, ja, på Møen, det er rigtigt. Så siger familien jo også, at det er godt, at vi er kommet tilbage på Møen. Ja. Har I så også et Spejlsbygård æble? Ja, vi har nogle få træer, vi har fået lavet. De giver desværre ikke æbler endnu. De har så også været så uheldige. Vi har faktisk et stående lige her. Herhenne, og det er flere gange blevet spist over dyr, så nu har vi regnet det hele ind, og nu ser det ud til at få fat. Mm, ja. Så vi håber snart, at vi kan levere Spejlsbygård æbler. Så lad os bare lige få historien. I flytter herned, og I har 27 tønder land og sådan noget lignende? Ja, det er omkring 26, tror jeg. Og har arbejdet som historiker begge to, og så får I pludselig en idé. Hvordan kommer det? Hvordan kommer I på den idé at begynde at have æbletræer eller frugttræer? Ja, på en vis var det jo også noget med, at vores to sønner er ved at blive voksne, og vi har fået lidt mere tid til noget, vi synes at kunne være sjovt. Og så havde vi så den mark hernede, som var lidt problematisk, fordi at der var den her våde område midt på marken, og det gjorde det lidt besværligt for almindelig planteavl. Så vi gik og tænkte over, at vi godt kunne tænke os at prøve noget andet. Jamen, skal vi gå en tur ned og se på jeres mark med de nye, forholdsvis nye træer? Men altså, jeg kunne godt tænke mig på vej derned lige at spørge lidt ind til de her får. Skal vi lige gå over til dem? Lad os gøre det. Så de ser ud som om, de er nyklippede, de der får, hvor der så er bare en af dem, der ligesom er løbet midt i klipningen. Men sådan forholder det sig ikke. Nej, det her det er pelsfår, så de har ikke noget uld, og de bliver altså heller ikke klippet. Så det man kan se på den ene af dem, det er vinterpelsen, som den ikke helt har fået smidt. Jeg ved ikke hvorfor, det plejer de at få gjort i løbet af sommeren. Vi skal da snart til at have den igen. Hvad er det for en race? De hedder Cameroonfår, mm-hmm. Og de er jo meget... adrætte og sådan lidt gede eller antilopeagtige. Ja, jeg må indrømme, jeg spurgte faktisk, om det var geder. Ja, og det er du absolut ikke den første, der har spurgt om. Det tror de fleste, når de ser dem første gang. Og de opfører sig også lidt som geder, eller måske lidt som rådyr. De er meget sky og er svære at komme i nærheden af. Så hvilken rolle spiller de så på den her bæredygtige gård? Det kan vi godt kalde den, ikke? Ja. Ja. De spiller den rolle, at de passer det her areal, som bare ligger med græs. De kan så ikke holde græsset helt nede, for de er ikke nok. De er også meget nøjsomme, de her får nemlig. Spiser man dem også? Er det godt kød? Ja, vi er rigtig glade for det. Det er en meget fedtfattig race, og de, ligesom at de ser ud som geder og antiloper, så er kødet også lidt som dyrekød for eksempel, og lidt mørkere i det end almindelig lammekød. Mm-hmm. Mm. Jeg synes, vi skal begynde at bevæge os nedad mod plantagen, men på vejen, der kan vi da lige stoppe op ved denne her bod, I har. Så man kan rent faktisk stoppe op her og så købe ved vejen. Er det den måde, I får solgt jeres frugt på? Man kan sige, at lige i øjeblikket er det. Vi har ikke så mange æbler endnu. Vi er stadigvæk kun lige i slutningen af august. Så lige nu er det sådan set det eneste sted. Man kan selvfølgelig også ringe og bestille af os. Men i og med, at vi også kun er på andet år, det første år, vi er økologer, så er træerne så små, så de ikke bærer så meget endnu. Så det betyder også, at lige her i starten, der sælger vi stort set kun her fra boden, men vi håber på at kunne komme ind igennem Coop for eksempel,
på skoler og institutioner og få afsat æblerne. Og så er vi lidt tilbage ved den der, altså I sagde noget om artsdiversiteten eller smagsdiversiteten, kan man sige, hvor I bruger nogle af de gamle sorter. Så det er æbler, man ikke bare kan gå hen og købe umiddelbart i butikkerne. En del af sorterne, vi har, er ganske almindelige sorter. Lige nu har vi for eksempel det tidlige æble Discovery. Men vi har også haft, som vi snakkede om tidligere, skovfodæblet, som er et helt lokalt æble, som man ikke kan få andre steder. Så vi har både de populære sorter, og så har vi nogle, der er helt særlige. Og så er der jo honning, det vil sige, at I har også egen bigård. Ja, og det er jo noget, man faktisk er nødt til for at sikre god bestøvning af en frugtplantage. Og at man så får honning ud af det, det er jo kun en bonus, kan man sige. Et produkt. Ja. Okay, jamen lad os gå ned til plantagen. Ja. Lad os gøre det. Så er vi ved at være nedad ved æbleplantagen, og i mellemtiden har Troels taget, jeg må ikke sige bæresel, det hedder en plukkekurv. Ja, en plukkekurv, det er nok det rigtige udtryk. Den er købt i Holland, så jeg ved ikke, hvad den hedder på dansk. Så det vil sige, at hvert æble bliver håndplukket? Ja, sådan er det. De bliver være klar? De er lige på kanten. Jeg tror, der går en uges tid endnu, før de er helt klar. Det her det er en sort, der hedder Rød Aroma, og det er en videreudvikling af det gamle danske æble Ingrid Marie. Og det er sådan en middeltidligt æble, så der går ikke så længe det her i midten af september, starten af september, hvor det bliver rigtig modent her. Men Troel, hvis du lige prøver at vise, hvordan man egentlig, altså man kan vel mærke, om det er klar, ikke? Eller hvordan gør man? Jo, altså man kan også måle på hårdheden i et æble med sådan et instrument, hvis man skal være helt sikker. Ellers så ved man sådan cirka, hvornår det er, og så er det jo det, om de slipper. Ja. Man kan jo også tit se på et æbletræ, hvis æblerne begynder at falde ned, så er det fordi, de er modne. Ja. Vi har nogen her, som har noget skurv, og de kredsende forbrugere, de har ikke lyst til at købe æbler med skurv, så dem sorterer vi fra til most. Og nu prøver vi bare lige at vise, hvordan, men ellers er det sådan, at I så tager alle æblerne på et træ, eller går I forbi flere gange, og så tager dem efterhånden, som de bliver modne, for de bliver vel ikke alle sammen modne samme dag? Nej, men man plukker som regel rent. Du prøver lukken, ja. Det er det, man gør. Og så ligger de jo faktisk og modner videre. Okay. Ja. Der er nogle sorter, hvor det er lidt besværligt. Filippa for eksempel skal man faktisk plukke over flere gange. Og så skal vi se, hvad der så sker her. At den kan vel blive tung? Sådan, ja, der kan være mange æbler i. Nu har vi kun puttet en lille smule i her. Det tager lidt tid, inden den er fuld. Ja. Så er vi henne ved traktoren. Ja, og en stor kasse. En stor perlekasse, som vi opbevarer vores æbler i. Det man så gør, det er, at man tager kassen her og løfter ud. Og så er det faktisk sådan, at det er en åben pose, man har her, så der er hul i bunden her. Og så er den jo faktisk åben hernede. Så lægger man lige så forsigtigt ned. Og så har vi æblerne her. Troels har taget æbleplukkeren af igen, fordi det er ikke lige årstid endnu, eller vi er ikke langt nok henne, og her ligger der lidt flere æbler. Men det er da det samme, det er skov, eller hvad er det for? Det er lidt blandet. Det er faktisk æbler, der er sorteret fra det her, som ikke er pæne nok til at sælge, som spiseæbler. Er der pichonger? Nej, her har vi skovfod og Discovery, som er de helt tidlige æblesorter, og så er der måske også lidt guldborg. Er folk meget kræsne, som med hensyn til, hvordan et æble skal se ud? Ja, altså det er jo... Vi sælger ikke dem, der er grimme. Man kan sige, at i og med, hvis man vil sælge til butikker og sådan noget, så er der større krav til, hvor store æblerne skal være i posen. Der må ikke være for forskellige. Altså, der må ikke være små æbler og store æbler. De skal helst have et ensartet udseende.
Så på den måde, så er forbrugerne kredsende, at man er vant til at se gode og flotte produkter i supermarkederne. Og så hvis der er nogen, der ser lidt anderledes ud, så bliver de hurtigt valgt fra. Nu nævnte du, eller I nævnte skurv før. Er det noget, kan man smage det, eller er det bare noget, man kan se? Det er mest noget, man kan se, og så er det jo lidt, kan man sige, teksturen. Den er jo lidt grov i skrallen, lige hvor skurven sidder, men det er ikke noget, æblet tager skade af, og det er et fint æble alligevel. Så de æbler med skurv, de ender så til noget most? Laver I selv most? Nej, det gør vi ikke. Det får vi lavet hos professionelle. Orm i æbler, det kan jeg huske fra min barndom. Det synes jeg ikke, man ser mere. Findes det ikke? Det gør det i høj grad, men de kommer ikke ud til forbrugerne, de æbler. Så de bliver simpelthen sorteret fra, og sådan noget som fårene, de kan jo rigtig godt lide at spise æbler og grise og andre dyr, vi har haft. De er vilde med de her søde frugter her. Så det er, der er i hvert fald nogle steder, hvor at de også reklamerer med æblegrise, for eksempel. Og hvad gør man sådan traditionelt? Plejer man at sprøjte, så der ikke kommer orm i, eller hvad gør man? Altså, det ved jeg godt, det gør I nok ikke. Det gør vi ikke, nej, for det må vi ikke. Men det er det, man gør, ja. Det kommer fra sådan en sommerfugl. En æblevikler. En æblevikler. Og det er jo faktisk ikke en orm, det er en larve. Og dem kan man sprøjte mod i foråret, når de er ude og lægge deres æg. Det, som vi gør, det er, at vi håber på, at der er en masse musvitter og mejser, fordi de kan rigtig godt lide de her, både sommerfuglene og larverne. Så derfor så prøver vi at tilgodese de her småfugle i vores plantage, og så håber på, at de kan holde bestanden nede på sådan et tåleligt niveau. Nu nævnte vi lidt tidligere, at det er økologisk, men der skal jo noget til, før man kan kalde det økologisk. Så hvor længe har I ventet på, at det er blevet økologiske æbler? Det har taget 3 år, fordi det er en fast afgrøde, der er flere år. Der er andre afgrøder, der går hurtigere. Almindelig korndrift, det tager som regel 2 år. Vi gik lige forbi noget, som jeg godt kunne tænke mig at spørge lidt ind til. Hvad er det, der hænger der? En bunke rør? Det er en bunke bambusrør, som er bundet sammen, og så er den hængt op her. Og det er et insektbo, simpelthen. Især til insekter, der skal finde et sted at bo over vinteren. Vi har i hvert fald kunne konstatere, at der er mange mariehøns i, og det er jo et dyr, vi rigtig gerne vil have, fordi de spiser bladlus. Ja. Men også ørentviste og edderkopper holder meget af at kravle ind i de her rør. Og de der æblevikler, vi lige snakkede om, de kan ikke også lide at være der? Ja, det er jo så spørgsmålet. Det er jo lidt problemet, når man prøver at tilgodese biodiversitet, at man kommer jo til at tilgodese skadedyrene også. Men det er så igen det med, at man håber på, at der kommer en balance i det, så der ikke er noget, der ligesom tager overhånd. Jeg er godt klar over, at det ikke er den største reklame for planteavl, når vi lige står ved de her træer, der er gået ud. Men altså, jeg kan huske, at jeg kørte forbi ude på vejen her sidste år, hvor vi havde den der totalt tørre sommer, og tænkte, uha, det ser ikke godt ud, det der. Så hvad er I oppe imod? Altså, der går af til træer ud. Ja, lige dem her, de er faktisk gået ud på grund af museangreb, der har knævet rundt i barken. Mm-hmm. Vi havde ikke sat de her plastikrør på i starten. Men i og med, at vi heller ikke har anlagt et vandingsanlæg, så er vi mere udsatte for tørke end andre. Vi havde snakket med forskellige frugtavler, og der var nogle store, der anbefalede os, at de synes, at man brugte for mange penge på vandingsanlæg i forhold til, at som regel er det jo våde sommer, vi har i Danmark, eller mere varieret klima. Så vi har været lidt uheldige at lige at ryge ind i et par tørre sommer. Men det første år, der havde vi jo en rigtig våd sommer, hvad hed det? Det hed 2017. Og selvom det ikke var så godt for os andre den sommer, så var det rigtig godt for de nyplantede æbletræer her, fordi at de voksede bare sådan 15-20 cm. Så de havde faktisk et ret godt, god start, og så kom der den tørre sommer. Så det ser ikke ud som om, at der er så mange, der er gået ud af tørken, heldigvis. Lad os gå ned der, hvor der er nogle flere
æbletræer, så skal I jo til at plante nye, ikke? Eller hvordan gør I det? Det er rodskud, der kommer op her. Det er rodskud, ja, så de duer ikke til noget. Dem skal vi have væk. Ja. Ja. Jo, så der skal efterplantes i hullerne. Så vi har netop bestilt, hvad har vi bestilt, omkring 1000 træer eller hvad? Ikke helt. Men nok til at fylde hullerne ud. Ja. Ja. Så vi skal i gang her til efteråret med at grave ned igen. Nu nævnte I en sø. Skal vi ikke skal vi gå ned og kigge på den? Lad os gøre det. Lene, du talte om de der jordbunker, hvor der kan være jordbier og andre ting. Altså, det er dem, der så er her ned under tislerne. Gennem bag ved tislerne, ja. Ja, nede under, ja. Er man glad for sådan nogle tisler? Altså, de stikker jo, men det er faktisk en meget nyttig plante. Den er jo meget rigblomstrende sent på sommeren, og det er jo noget, som bierne og mange andre insekter er rigtig glade for. Og så får den rigtig mange bladlus. Og det lyder selvfølgelig ikke så godt, men bladlus, de går ikke fra art til art, så de holder sig på tislerne. Og det betyder så, at vi får rigtig mange mariehøns, som siden kan kravle over på træerne og hjælpe os med at bekæmpe bladlusene der. Og så er vi nået frem til søen. Ja. Den har I simpelthen gravet ud? Den har vi gravet ud, ja. Der er ikke meget vand i øjeblikket. Det er her sidst på sommeren, der er vandstanden meget lav. Jeg ved ikke, om man kan se det på tv, men der flyver en masse svaler rundt her og dykker efter insekter, er det sådan? Ja, og det er jo fugle, man er meget glad for at have, for at bekæmpe nogle af de skadelige insekter også. Og i det hele taget så hjælper en sø jo utrolig meget med at skabe et rigt dyreliv. Ja, hvad for eksempel? Altså er der padder af forskellige art? Ja, det er der. Der er masser af frøer og tusser og snoge, og vi har også besøg af fiskehejerne en gang imellem, som sikkert er på udkig efter frøer. Der har været blishøns i år, som har ynglet her. Og så har vi i år også haft en tårnfalk, der har ynglet og fået unger her. Ja. Over i læhegnet lige her, eller over de der høje træer. Ja, det er det. Okay. Og nu har I så nævnt, altså der er mange, der lever af hinanden, altså tårnfalken går på? Den går på mus især, det er deres primære fødekilde faktisk. Okay, og det har vi jo snakket om lidt tidligere, dem skal vi så godt lide. Nej, lige præcis. Dem er vi ikke så glade for, nej. Okay. Og svalerne, ja, de tager så de insekter, og padderne der? Det er jo ikke noget, der direkte hjælper træerne, men de er jo med til netop at indgå i hele den her fødekæde, som vi rigtig gerne vil have. Og generelt er det jo tit sådan, at tilstedeværelsen af padder tyder jo på et sundt miljø. Så kunne vi forvente, at der kommer storke også? De skal lige finde ud af, at det er her. Og så kan man sige, at storke de vil gerne have en eng, faktisk, der er afgræsset. Det er ikke sikkert, at arealet her er stort nok til det. Men det kunne da godt være. Hvis storken for alvor kommer tilbage til Danmark, så er det et sted, de vi gerne vil være, det her. Uanset om det kan bruges i forhold til æbletræerne, så er det rart at være her. Altså, det summer og syder, og der er fugle. Og ja, det er et rigtig lækkert sted. Og så har vi jo bistaderne heromme bagved, og de har jo brug for meget vand også. Bier henter jo rigtig meget vand ind i løbet af en sæson, og det har de adgang til her. Og de kan simpelthen sætte sig dernede på nogle af de blade? Ja, det gør de. Og tager en lille smule vand med hver gang. Nu må vi så se, hvor tæt vi kan komme på bierne, fordi de er aktive i dag. Ja, det vil jeg tro. Jeg har ikke været henne til dem i dag, men vejret er i hvert fald til, at de burde være aktive. Og de er i øjeblikket ved at blive fodret, så der står sukkervand inde i alle stederne. Det gør dem også lidt hissige. Nå, vi nærmer os bierne stille og roligt. Hvis vi pludselig begynder at løbe, så ved vi hvorfor. Men hvad er det så lige bierne gør her? Der var en frø. Ja, du har faktisk også sagt det tidligere, altså de bestøver. Ja, de er her primært for at bestøve vores frugttræer. Det foregår jo så i maj, men de er her jo hele sæsonen. Og det er de gode gammeldags steder, mange af dem er fandt. Ja, de fleste af dem. Det her det var lidt en nødløsning. Det ene enkelte nye sted, jeg har. Ja.
fordi jeg hentede en sværm, og jeg havde ikke andet til rådighed. Og, og hvorfor holder I ved de gamle? Altså, de er jo meget kønne og charmerende. Ja, men du har lige sagt det. det er derfor. Yeah. Og det er ikke nogen, vi har tænkt os at flytte rundt på. Hvad mange biavlere jo gør, de flytter jo efter, hvor blomstringen er. Planen er at lade dem stå. Jeg synes, de kommer en smule tæt på, de der bier. Skulle vi ikke lade dem være i fred? De har travlt med at få sukkervand. Men lad mig lige høre lidt mere om de her bier. Eller, altså, biproduktet, det er jo så honning, ikke? Ja. Ikke for at være morsom, men I har så en masse honning, I skal slynge. Ja, det har vi. Og vi har haft rigtig meget i år, fordi en lokal landmand, han havde jo luret, at vi havde bistader stående her, så han satte hvidkløver på sin mark lige ved siden af. Ej, hvor herligt. Ja. Det er måske ikke så godt for jer. Jo, de blomstrer efter æble. Okay. Okay. Træerne, så det gør sådan set ikke så meget. Mm-hmm. Tværtimod så hentede de jo store mængder honning ind i de der 3 uger, hvor hvidkløveren den var på sit højeste. Ja. Og så er det vel lidt et lotterispil om der er frost på det tidspunkt, altså hvor når æbletræerne blomstrer. Ja, og der var jo især i år meget snak om det, og vi mente ikke, at vi blev ramt her, men det kan vi så se nu, at det gjorde vi nok alligevel i den lavest liggende del af plantagen. Det er sådan, at frosten den falder ligesom ned i lavninger, og vi ligger jo lavt her med søen, så de her træer her omkring søen, de bærer altså ikke så meget frugt, mens af dem helt op mod vejen, mod Vindebækvej, og de har godt med frugt. Men hvorfor kunne bierne ikke bare bestøve dem lidt senere? Ja, men så var blomsterne jo afblomstret, kan man sige. Ja, de bliver ødelagt af frosten. Og så... Okay. Ja. Så det var ikke kun et spørgsmål, om bierne kunne komme nej, ud? Nej, det er ikke kun det. Nej. Blomsterne bliver også og ødelagt. Og så havde vi så efterfølgende også nogle kolde uger med meget blæst fra øst. Vi har jo østenvinden her på Møn, som gør, at de vil faktisk hellere blive lidt mere inde i stederne, ja, end at komme ud. Mm. Men vi er så heldige på den måde her på Møn, når vi har østenvinden, så er træerne lidt senere end for eksempel på Lolland, hvor de har varmere klimaer. Så derfor så blomster træerne også lidt senere. Så indimellem så er det rigtig fint, at de også blomster senere, så hvad vi forhåbentlig kommer over frostperioden. Nu står vi lige her, hvor der ikke er nogen æbler. Hvordan kan det være? Det kan være, vi ikke skal snakke om det. Ja, det er en helt særlig historie, og den hænger sammen med sommeren sidste år, som jo var ekstremt varm og varede meget længe. De her træer, det er elstar, og de bar så æbler sidste år, og da de var færdige med det, så gav de sig til at blomstre igen, fordi sommeren ligesom blev ved. Og det er jo sådan, at de sætter allerede blomsterknoppen til næste år. Den er faktisk allerede sat nu. Så de brugte deres blomsterknopper for i år op sidste år. De blomstrede simpelthen. De blomstrede år. Igen, og ja. De gav faktisk æbler igen, ja, men de nåede ikke at blive mere end nogle ganske små knallinger sådan hen ad oktober. Så dem fik vi ikke meget glæde af, og de har så ingen blomsterknopper i år, de her træer. Jamen, skal vi ikke smage på et æble? Meget gerne. Og for offentligheden, hvad kan der ellers være muligheder for at... For at smage, nu tager jeg altså stolen. Hvad har I en arrangementer her? Jamen, det er her i oktober, der er det jo æblets dag, som kultivator holder inde i Stege den 18. oktober. Det er fredag i efterårsferien, hvor vi er tilmeldte, og der er jo en masse foredrag og lær og beskære træ og så videre. Så der kommer vi også ind og stå, og så har vi lavet et arrangement med Fanefjord Skovpavillon, også fredag den 18. og lørdag den 19. Hvor at Lars Kleist fra Skovpavillonen laver en 5-retters menu, gourmet-menu med æbler i alle retter. Så der er forskellige muligheder til at møde os rundt omkring her i lokalområdet. Og smage de her fuldstændig vidunderlige æbler. Er det Discovery, den her? Det er en Discovery, ja. Mm.